Hej med dig, og hjertelig velkommen til denne her video. I dag der skal vi snakke om noget, som jeg glæder mig utrolig meget til. Den 24. september der afholdes awardshowet Guldtuben. Og du ved måske, hvad det er. Og hvis du ikke ved, hvad det er, så er du kommet det rette sted hen. Fordi i dag der skal vi snakke om lige præcis det awardshow. Vi kommer til at snakke om sidste års Guldtuben. Så kommer vi ind på dette års Guldtuben. Og så har jeg bedt jer ude på Instagram om at stille mig nogle spørgsmål i forhold til mig og Guldtuben. Jeg tænker, at den her video, den skal starte med lidt kort information. Mange mennesker sidder derude med en klar idé om, hvad Guldtuben er, fordi at der er mange unge mennesker, som sidder og ser en masse YouTube-videoer. Og det er super fedt, fordi at det holder ligesom også i gang med vores allerstørste interesse. Guldtuben, det er et awardshow for YouTubere. Og Guldtuben, de uddeler en masse priser til en masse kategorier, fordelt ud på nogle bestemte områder inden for YouTube. Der er blandt andet årets vlogger, der er årets klip, årets style, årets collab osv. Lørdag den 24. september afholdes dette års Guldtuben. Og det bliver super fedt. Jeg glæder mig virkelig, virkelig meget. Og du har faktisk mulighed for at komme og stå på den røde løber og hilse på os, når vi kommer og skal ind i salen på Det Kongelige Teater. Så kan du hilse på den røde løber og sige hej. Og måske få et billede eller et eller andet, hvis du kunne tænke dig det. Og så har du faktisk mulighed for at se showet kl. 20.30. Og før det store show, så er der et pre-show kl. 18.30, som du også kan se live på Splay Danmarks YouTube-kanal. Så du kan faktisk sidde hjemme i din lune varme seng og se hele det her show, imens vi sidder inde på Det Kongelige Teater og hygger os. Så du kan sidde og lave alle de ting, som ikke bliver filmet på kamera. Så hele Molotjavsen kan du se på Splay Danmarks YouTube-kanal fra kl. 18.30. Så tror jeg lige, at jeg vil sidde og vinke lidt til kameraet, så kan det være, at I kan få øje på mig. Ellers så gør det til den røde løber, hvis du er i nærheden af Det Kongelige Teater på lørdag. Så kan man lige så godt lige stikke snuden forbi og lige vinke lidt. Så vinker jeg igen. Jeg var så heldig at blive inviteret til Guldtuben 2015, altså det vil sige sidste år. Og I kan have faktisk muligheden for at se en vlog derfra, fordi på det tidspunkt, der daily vloggede jeg også. Så den kommer heroppe i infokortet. Nu skal jeg lige spejlvende det hele. Nej, jeg har ikke styr på det. Enten der eller der. Sidste år blev det afholdt på Bremen Teater, og i år bliver det afholdt på Det Kongelige Teater. Og jeg har aldrig sådan været på Det Kongelige Teater før, så det er jeg meget spændt på. Jeg ved, at det er gammelt og flot og lækkert. Og mere ved jeg faktisk egentlig ikke, andet end jeg glæder mig sygt meget til at sidde i de der sæder og se det her show. Sidste år havde min gode ven Mathias Irmand med. Super hyggeligt. Vi legede hotel. Tog til showet, tog til noget efterfest, tilbage til hotel, og så var det egentlig det. Det var fandme sjovt, mand. Den der efterfest, der. Ja. I kan se vloggen, der er sikkert et eller andet derinde fra. Jeg bedte jer om at stille nogle spørgsmål på Instagram om Guldtuben, og det har jeg gjort med stor stil. Så jeg vil lige besvare nogle af dem for jer, sådan at det kan være, at I bliver lidt klogere på, hvad Guldtuben egentlig er, og hvordan jeg har det med det. Det første spørgsmål kommer fra Nikolaj, og han spørger, hvem jeg skal på den røde løber sammen med. Og det skal jeg med min partner. Han hedder Magnus. Det er ham, jeg tager med til dette års Guldtuben. Og det er selvfølgelig super ærgerligt, at jeg ikke kan tage alle mine gode venner med, fordi så havde jeg selvfølgelig gjort det. Og det er faktisk det sværeste ved Guldtuben, det er, at man skal vælge en af sine gode venner ud. Men det blev Magnus i år, fordi jeg gerne vil præsentere ham for YouTube-branchen og hvad det egentlig kan. Så det bliver super spændende at have ham med til Guldtuben i år. Johannes spørger, om der er mange af mine fans til Guldtuben. Sidste år der fik jeg et indtryk af, at der i hvert fald var nogen, der kendte mig. Og det var fandme godt nok underligt, fordi jeg havde slet ikke regnet med det. Jeg vidste, at der var en masse andre YouTubere, som var meget mere populære end mig. Men det var virkelig, virkelig underligt, altså, og virkelig, virkelig sjovt, at der var nogle mennesker, som råbte Frederik af en. På en eller anden helt vildt syret måde. Så jeg ved det faktisk ikke. Det kan være, det bliver mere eller mindre voldsomt i år. Jeg glæder mig i hvert fald. Clara spørger meget simpelt. Glæder du dig? Ja. Line skal lige have bekræftet. Hvornår er det nu lige, der er Guldtuben? Er det på lørdag? Det er det. Sille spørger mig, hvad skal du have på til Guldtuben? Jeg skal have jakkesæt på. Blåt jakkesæt. Hvid skjorte. Jeg vil ikke afsløre mere. Men I kan se en vlog, jeg kommer til at optage derfra. Så kommer jeg til at afsløre, hvad mit look det kommer til at bestå af. Jeg bliver spurgt, hvordan jeg har det med, at jeg ikke er nomineret til nogle af de her ting til Guldtuben. Og det har jeg det egentlig fint nok med, fordi jeg ved, at der er så mange talentfulde mennesker
både på min egen alder, lidt yngre og ældre, som virkelig bare boomer derudaf, har virkelig styr på deres shit, og bruger så uendelig mange timer på at lave YouTube. Jeg har virkelig meget respekt for de her mennesker, som er blevet nomineret, fordi jeg ved virkelig, at de ikke er kommet sovende til deres succes i dag. Så selvfølgelig, jeg kunne også godt tænke mig at være nomineret. Det skal da ikke være nogen, det skal da ikke være nogen hemmelighed. Men jeg forstår så også godt, hvorfor at jeg ikke er i forhold til nogle af de andre, fordi de har virkelig, virkelig styr på deres ting. Cecilie, hun spørger, hvordan jeg har det, inden jeg skal til Guldtuben. Og sidste år, der var det meget svært at svare på det spørgsmål, fordi jeg kendte slet ikke noget til det. Jeg havde hørt lidt om det i Sverige, men jeg havde absolut ingen idé om, hvilket omfang det havde sidste år. Jeg blev positivt overrasket, og jeg er sikker på, at jeg også bliver positivt overrasket i år, fordi at vi er faktisk ikke særlig godt informeret i forhold til, at vi ved, at vi skal komme den dag. Og vi har jo selvfølgelig en lille idé om, hvordan det kommer til at forløbe i forhold til sidste år. Men jeg ved i hvert fald, at i år, der glæder jeg mig sindssygt meget. Men jeg kommer stadigvæk til at have den her lidt spændte følelse i kroppen, tror jeg, at nu sker der et eller andet, som man ikke er klar over, men det bliver mega fedt. Severin spørger, hvem tror du, der kommer til at vinde årets YouTuber? Det er et meget svært spørgsmål, men jeg har en lille sitrende fornemmelse i kroppen af, at det måske bliver Rasmus Brohave. Han er i hvert fald rigtig god til at lave YouTube-videoer. Det var de spørgsmål, jeg valgte at tage med i den her video. Jeg håber, at I blev lidt klogere. Jeg håber, at jeg fik svaret på nogle spørgsmål, som gav mening. Jeg er i hvert fald glad for, at I har stillet nogle spørgsmål på Instagram. Ellers er det ikke særlig meget mere for den her video. Husk, at I kan komme foran det Kongelige Teater kl. 18 på lørdag den 24. september. Og sig hej. Jeg vinker med glæde tilbage. Det kunne være super hyggeligt at se jer derude og få hils på jer og snakke lidt med jer, inden vi skal ind til det her awardshow. Husk, at I også fra kl. 18.30 kan se Guldtuben live på Spade Danmarks YouTube-kanal. Det bliver cool, tror jeg. Og 100%, hvis jeg ikke havde siddet den i salen selv, så havde jeg siddet med klistrende øjne til skærmen den dag. Mange tak, fordi du så med. Jeg håber, du blev klogere på Guldtuben, hvad det egentlig var, og hvordan jeg havde det med det. Vi ses i hvert fald i næste video på et eller andet tidspunkt. Kan I hygge jer? Hej hej.